Altså, jeg føler, at jeg er Henrik Stangerup, der lever det liv, jeg har fået, så længe det nu varer. Og forfatter, det er noget, man er ved siden af. Nu må jeg fortælle det. Nu må jeg videregive det til læserne for at overleve sig. I alt, hvad han havde, havde han dobbelt forhold. Man var hans ven, og man var hans fjende. Han kunne ikke fordrage folk, der forsøgte at gøre sig til autoritet over for andre. De skulle bekæmpes. Det var jo ikke sådan, at han havde Danmark. Det gjorde han overhovedet ikke, men han var god til, netop fordi han anskuede det udefra, så at sætte fingeren lige præcis på de ømme punkter. Altså for mig kom det helt naturligt, at jeg ligesom var kørt træt i teologi i det. Og så var jeg blevet journalist på Ekstrabladet, og så begyndte jeg at skrive, pludselig, tak skal du have, de begyndte at trykke det. Det var Victor Andreasen, der fik mig sat i gang. Jo, vi kom jo lynhurtigt til dengang i 60'erne. Det kan det ikke mere i dag.